Her vil jeg så fortælle jer lidt om periodiske grænsebetingelser, eller periodic boundary conditions, som det hedder på engelsk. Det er en teknik, vi kommer til at bruge for at løse et problem, som vi ofte har med molekylær dynamik. Og for at illustrere det her problem, så har jeg lavet en lille simulation her, hvor jeg har en blå partikel, som er, kan man sige, er opløst i de her lilla partikler. Så det her, det skal forestille at være en simulation af en meget fortyndet opløsning af blå partikler i lilla partikler, og det er så noget, vi vil simulere. Og I kan så se her, når vi starter, vi har en blå partikel, og den er så omgivet af fire eller fem andre partikler, lilla partikler her, ikke? Så vi har en nabo her, en nabo her, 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 det er så fire, og så kan man diskutere, om det her er en nabo eller ej. Men det er i hvert fald, hvad vi vil forvente, ikke? At en blå partikel opløst i lilla partikler, den vil se nogenlunde sådan her ud. Men nu er i den her simulation, der er vekselvirkningen mellem partiklerne, de lilla partikler, er meget stærkere end vekselvirkningen mellem de lilla og blå. Så de lilla partikler vil foretrække at være tæt på hinanden, og det vil egentlig foretrække at være, de lilla partikler vil foretrække at være væk fra de blå partikler. Og når vi så kører molekylær dynamiksimulationen, det vi så vil se, det er, at den blå partikel bliver skubbet ud i yderkanten her. Så det kan vi se, når vi starter nu. Så vi kører et lille stykke tid, og det hele er fint, ikke? Men det går ikke så længe, før den blå partikel er skubbet ud til grænsen her. Ikke? Og der forbliver den. Nu har den sådan en lille chance for at komme ind, ikke? Men fordi vekselvirkningen mellem de lille partikler er stærkere, ikke? Så vil de foretrække koordinater, hvor den blå partikel, hvor de har så få vekselvirkninger med den blå partikel som muligt. Og det betyder så, at den sidder i yderkanten. Og det er ikke særligt, det er ikke en særlig, skal vi sige, en nøjagtig beskrivelse af, hvad der foregår i det rigtige system. Og problemet er, at sådan set, at vi har for få partikler sammenlignet med vores kassestørrelse. Så hvis vi havde en meget, meget større kasse med mange, mange flere lilla partikler, så er vi chancen for, at den blev skubbet ud, det vil være meget mindre. Men så en måde at løse det her på, det er så at gøre en meget større simulation med en meget større kasse og med mange flere lilla partikler. Men det koster selvfølgelig computertid. Så periodiske grænsebetingelser er så en anden måde, en billigere måde at løse det her på.